Der har været en ret stor interesse for, hvad bus- og togkontrollører egentlig må, hvis du bliver stanset uden billet. Må de anholde dig? Må de bruge fysisk magt over for dig? Og må de tiltvinge sig adgang til at se ID? Og har du for eksempel pligt til at oplyse navn og CPR-nummer til dem? Det handler dagens video om. Det er nemlig ikke en helt triviel mængde lovgivning, der kommer i spil, når du møder en bus- eller togkontrollør uden at have gyldig rejshjemmel. Ting som straffeloven, retsplejeloven, forskellige særlov og bekendtgørelser inden for bus- og togdrift er nemlig relevante at kigge på. Men lad os først se på eksemplet helt fra starten. Du møder en kontrollør, og du har ikke gyldig billet. Hvad sker der så? Når en bus- eller togkontrollør i et offentligt transportmiddel tager kontakt til dig, så skal de tydeligt vise, at de faktisk er tog- eller buskontrollør. Hvis de er i civil, skal de gå med et identifikationskort, der har et ID-nummer på sig, og hvis de er i uniform, er uniformen i udgangspunktet nok til at identificere dem som værende tog- eller buskontrollør. De kan dog forvise et ID-kort alligevel, hvor deres nummer står på. Bus- og togkontrollører har ikke pligt til at oplyse dig om deres navn, udelukkende deres ID-nummer, et nummer, der i øvrigt også fremgår af den kontrolafgift, de udskriver. Reglerne for, hvordan bus- og togkontrollører skal udføre deres arbejde, er notorisk svære at finde online. Typisk fordi det er interne arbejdsdokumenter hos de forskellige selskaber, og man får en fornemmelse af, at de ikke særlig gerne vil afsløre, hvordan de regulerer deres ansattes arbejdsmetoder. Dog kan man finde en hel del referencer til de interne regler for ankenævnet for bus, tog og metro og se på deres afgørelser. Her fremgår der typisk referencer til, hvordan deres interne regler er skruet sammen. Nå, men tilbage til situationen, hvor du står over for en billetkontrollør, der ikke mener, at du har gyldig rejsehjemmel. Det første, han vil gøre, det er at spørge dig om ID, således at han kan udskrive en kontrolafgift til dig det har kontrollørerne hjemmel til i jernbaneloven og i bekendtgørelse af lov om trafikselskaber, lidt afhængig af, hvor kontrolløren arbejder. Vil du stadigvæk ikke fortælle dem, hvem du er eller fremvise ID, sker der typisk det, at politiet bliver kaldt til stedet til det, der i politisprog hedder konst af ID, altså konstatering af ID. Så vil politiet komme frem og bruge retsplejelovens bestemmelser til at afgøre, hvem du er, og i sidste ende anholde dig, hvis du stadigvæk ikke vil fortælle det. Retsplejelovens paragraf 750 forpligter dig nemlig til at oplyse navn, fødselsdato og adresse til politiet. Ikke de sidste fire cifre i dit CPR-nummer, kun navn, fødselsdato og adresse. De har i øvrigt ikke nogen lovmæssig ret til at se ID, og det er heller ikke noget, man har pligt til at bære som borger i Danmark. Hvis du i stedet vælger at løbe fra stedet efter at en kontrollør har taget kontakt til dig, ja så overtræder du faktisk straffelovens paragraf 298.3 som har 6 måneder i strafferammen. Den bestemmelse siger: Med bøde eller fængsel indtil 6 måneder straffes den som uden at betingelserne for at anvende paragraf 279 foreligger bortfjerner sig uden at betale logi, fortæring, befordring eller anden ydelse, ved hvilken det har været en kendelig forudsætning, at betalingen er lægges inden bortfjernelsen. Må kontrollørerne så rent faktisk bruge fysisk magt over for dig, hvis du vælger at løbe fra stedet, i stedet for at fremvise en gyldig billet? Ja, det må de faktisk godt. Du har nemlig brudt en bestemmelse i straffeloven, som i udgangspunkt er en offentligt påtalt lov, og så siger retsplejelovens paragraf 755, at man godt må civilanholde folk for at sikre deres forløbige tilstedeværelse. Dog har de fleste trafikselskaber den politik, at de ikke bruger fysisk magt over for folk, der prøver at løbe fra regningen så at sige. Det er simpelthen for farligt for kontrollørerne, og det er også meget dårlig reklame at kunne se i nyhederne at vagter og kontrollører slås med mennesker, der ikke har indløst billet. Så helt kondenseret gælder det altså, at det ikke er strafbart at køre uden billet i forhold til straffeloven. Du kan få en kontrolafgift, men du bliver først straffet i forhold til straffeloven, hvis du løber fra stedet, eller hvis du mange gange i træk kører uden gyldig billet. Du har pligt til at vise ID til togkontrollørerne, men der er ingen straf ved ikke at gøre det. Politiet bliver bare tilkaldt. Hvis du ikke siger til politiet, hvem du er, risikerer du at blive anholdt. Og endelig, hvis du vælger at løbe fra stedet, så overtræder du straffeloven, hvilket giver kontrollørerne hjemmel til at civilanholde dig med den nødvendige magt. Dog har de fleste selskaber den politik, at de ikke gør det i praksis. Hvis du kan lide mit indhold og gerne vil donere til min kanal, så kan du donere bitcoins på følgende QR-kode. Du kan også se adressen ned i beskrivelsen til videoen. Mange tak, og vi ses.